kulturen er den speciel, at der er mange former for kultur på spil. Og kulturen kommer ud i byrummet i en højere grad, eller bliver synliggjort i en højere grad, end den er der jo altid. Men der bliver lavet store spots for den, om man så må sige, sådan bliver synliggjort, ikke? Jamen det er jo dejligt at få eleverne med på det. Det er dejligt at mærke, at de har lyst til at komme og performe og vise sig ude i byen. Og det er jo også godt for skolen at kunne blive synlige ude i byen og vise, hvad vi laver af kreative tiltag. Jeg tror ikke, nogen af os har prøvet det før, men Vi har ikke rigtig sådan et publikum. Vi står ikke på en scene. Vi skal gå sådan lidt rundt og finde ud af, hvor vi selv synes, det er optimalt at spille. Ja, så der er sådan meget sådan, hvad man selv vil. Alt fra 1 til 20 publikum. Ja, 1 til 20 publikum. Det er nok meget. Så det er første gang, jeg er til kulturnat, fordi jeg blev bedt om det. Sådan, sådan. Men det er jo hyggeligt, når man er her. Vildt hyggeligt. Og så har jeg her for underholdt en halv time, vi kan høre noget af det, ikke, hvor jeg fortalte lidt om min barndoms måltid. Jeg fortalte historier, det er det, jeg gør.